Altså, vi har jo også vores idéer omkring, at det godt må være noget nyskabende. Og der må godt være nogle nye tanker, man behøver nødvendigvis ikke at male en ko, så den ligner en ko. Altså, ikke nødvendigvis. Altså, dem, der er gode til det, kan godt gøre det, men det passer ikke ind i vores koncept, fordi at det her, det er altså, det er altså lidt mere moderne. Troels, når han nogle gange har holdt nogle åbningstaler ved vores fantaseringer, så udtrykker han jo, at vi er lidt anderledes. Ja, det er vi også, og det er dejligt. Og det vil vi også gerne være, og det er også det, jeg nævnte før, det der med, at når man har sådan en position, når man har en galleri, så lige pludselig skal man også vende sig til, at man faktisk er blevet smagsdommer. Fordi du skal give folk en pæn afvisning, hvis du ikke synes, det falder i vores smag. Og den kan man ikke sige, hvad er, fordi det er fra gang til gang, at præsentere noget. Og jeg synes, et af de der eksempler, jeg plejer at fortælle, det er jo nogle gange, når jeg har lavet en masse, så har man altid nogen, man synes er mindre gode af sine malerier. Og sjov nok, så er det tit dem, der bliver solgt. Og så er mit indre kompas slået i stykker, ikke? Så det er så svært, det der med at gøre sig til smagsdommer over hvad. Så der må man bare være loyal over for sig selv og sige, hvad føler du, når du ser noget? Hvad er din intuition? Ja, og det er jo heller ikke meningen, at man skal være smagsdommer, men derfor kan man jo godt lave en linje, som det er der, hvor vi kører. Fordi der er ingen tvivl om, hvis der kommer en og spørger, hvor det bare er sådan noget, der siger, hold da kæft, det er spændende det her. Fordi det må også gerne være spændende, og det må gerne være udfordrende, og det må meget gerne provokere. Fordi det er jo sådan, det er jo det der igen med, at det er godt at blive rørt. Fordi hvis man går herfra og synes, at der ikke er noget at kommentere, så er det noget lort, det vi har lavet. Fordi det er jo ikke det, der er meningen. Meningen er jo, at vi skal lade folk begynde at bruge indersiden af hovedet, det her om, hvor vi har hjernen til at sidde, og så begynde at tænke og måske sige, jamen hvorfor det? Og det er jo lidt sjovt, altså for eksempel æggen, ikke, hvor siger, hvorfor det? Hvad er det for en idé? Og sådan. Og det er jo i virkeligheden en gammel idé, som er 30 år gammel. Jeg kan ikke engang huske, hvem der var, der gjorde det før. Men den er i hvert fald taget op igen. Det er ikke tyvstjålet eller noget. Men man må også gerne stjæle. Jeg synes jo gerne, man må stjæle. Jeg har jo ikke skrevet evangeliet, men jeg stjæler jo en del fra det i den skulptur, der er derude. Men kunst er vel også en subjektiv sag? Det er det. Så når nogen henvender sig, så er det vel også et spørgsmål om, når det er jeres sted, så er det jo, hvad kunst er for jer, der kommer til at skinne igennem på en eller anden måde. Ikke? Som vi snakkede om indledningsvis, så jeg har været på Ars, hvor den der hest er udstillet i glas, den der syltede, der går en hel hest. Det er jo udstillet på en af Danmarks største museer, ikke også? Så jo, men, hvad er men, kunst? Det er jo en evig spændende diskussion. Ja. Altså. Men det er jo også der, hvor vi kommer ind i og siger, altså der er, selvom jeg mener også, at museum måske får lidt for lidt til at penge til at arbejde med, men på den anden side set, så kan man jo sige, at man har jo de der store depoter af kunst, og dem må man ligesom, altså jeg synes jo, at kunsten, den skal ud og stå ude, og den skal kunne ses. Jeg ved godt, der er mange indkøber, og der er nogle rigtig gode indkøber, så Luciano laver jo en masse indkøb af samtidskunst, som også er på sin plads, men jeg har bare en fornemmelse af, at det altså stadigvæk er på depot, men på et eller andet tidspunkt, så kommer der selvfølgelig en udstilling om samtidskunst i de her årti, eller whatever. Det håber jeg da på. Hvad så, når der er nogen, der sætter sig ned og laver en kulturkanon og bestemmer, hvad er rigtig kunst? Jamen, det har de lov til, fordi der er så mange mennesker, der mener, at det ved de en masse om, og det gør de jo i virkeligheden ikke, fordi det er beskueren, der ved noget, og det er beskueren, der får oplevelsen. Jeg er jo så glad for de der folk, der laver kanon og sådan noget. Man sætter jo altid... man skal jo næsten have nær sagt være en Bjørn Nørgaard, og ikke et ondt ord om Bjørn Nørgaard, ham er helt vild med. Men man sætter nogle folk ind, som er en del af hele den verden. Det kunne da være sjovt en gang imellem at spørge, nede på en gågade eller herude, når de kommer ind, hvad mener I om det? Fordi der bliver sagt lidt nogle små rammer. Og det har vi jo ikke behov for. Vi har ikke behov for at have rammer. Vi har ikke behov for at gå i en spændetrøje, vel? Fordi hver eneste gang, der laves en regel, så kan man komme lidt mindre ud, ikke?
Og både Kenneth og jeg, vi vil jo gerne gøre sådan her. Vi har bare ikke muligheden for at gøre det. Men jeg tænker lidt, Bjarne, fordi der er også en pendant til det der, fordi jeg er helt enig i dig, at den etablerede kunstverden, det er et helt univers for sig selv, og som jeg også har ry for at være intrigant og sammenspist og familiær, fordi at det handler rigtig meget om, at man helst skal kende noget, eller i hvert fald den rigtige forretningsgang. Men der er blandt andet noget, der hedder galleriet, og så er der 101 kunstner, som er, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, ham der laver den, men det handler rigtig meget om, at han prøver at sætte faglig og kvalificeret fokus på alt den anden kunst, som også er der. Og det er blandt andet også, for folk selv kan henvende sig og komme med i hans bog. Jeg tror også, at den der 101 kunstner, den er udkommet for sidste gang, men det er lige meget. Og de bøger har jeg alle sammen og synes er væsentligt mere interessant og spændende at kigge i en tur på en af de rigtig store, veletablerede museer, og i det hele taget også rigtig mange kunstmuseer, fordi mange af kunstmuseerne, hvor de er veletablerede med os, det er sådan lidt nogle ringvrag. Det er de samme kunstnere, der er, det er samme familie, hvor jeg tænker på, der er rigtig mange, der ikke har råd til at betale 25-30.000 kroner for at komme på en stand, men som er helt fantastiske kunstnere. Og der er vi måske med til at også skabe et fundament for nogle opkommende kunstner til at komme og udstille. Som ikke er opkomlingen, men det er jo bare fordi, vi har jo alle de der etiketter, vi kan sætte rundt. Ikke? Ja. Men det er jo ikke det, der er meningen, fordi i virkeligheden er der meget, der er godt, men der er også rigtig, rigtig, rigtig mange, som jo har et stykke glæde, at de begynder at male på den. Og nødvendigvis er alt jo i hvert fald ikke godt. Og nu er jeg allerede smagsdommer, men altså for mig betyder det noget, at hvis et billede rører mig, og jeg kan se, at det ikke bare er en blanding af farver, men jeg kan se, at maleren eller kunstneren, whatever, skaber et udtryk, så er der noget i det. Fordi selvfølgelig er vi ikke 5 millioner kunstnere i Danmark, det er vi ej. Altså der er slet ikke ret mange, men vi har da nogle af de rigtig gode, og jeg er jo så rigtig glad for, at de er på vores museer. Det er jo sådan set helt vildt med, at vi har en masse ejler billige på Holstebro Museum for eksempel. Ikke? Altså det er jo guf. Herop har vi tonsvis af, det er jo guf. Men er det ikke netop, altså nu talte du om, hvis man skal gå ned og spørge en nede på gågaden, hvad synes du kunst er, eller hvad er kunst for dig? Men er det ikke på et eller andet plan nødvendigt at have den her referenceramme, sådan, vi har en fælles referenceramme i forhold til at opleve kunst, jo, eller men, hvad? Jo, men altså, jeg tror, man skal passe lidt på, at man ikke går ind og akademiserer kunsten. Fordi så har vi jo allerede et frafald på 90, og det er jo slet ikke meningen, fordi det er jo de gode oplevelser, dem skal vi jo samle på hele livet. Det er jo guld ved at have en god oplevelse. Fordi at Birgitte, som jo også udstiller her nu, sidder rent faktisk og arbejder på en stol. Og det er den første af forhåbentlig rigtig mange. Jeg kom med ideen til Birgitte, om det var noget, fordi vi havde nogle stole. Og der er det jo så dejligt, at man har et elskeligt menneske, som synes, at det var en pissegod idé. Og så er meningen, at de her stole her, når der bliver mange nok, så skal de jo lakeres og gøres gode i overfladen, så man også kan sidde på dem og slide dem og sådan noget. Og så min idé er jo, at man kunne købe for de folk, der er interesseret i sådan noget, simpelthen have 6 forskellige stole rundt om et bord, hvor hver, altså som Kenneth han sagde, det tager lang tid, når man skal sætte sig ned, fordi man skal jo se stolene først, man skal jo vælge, hvad er det for en stol, der passer til mig. Den stol, jeg Birgitte arbejder på nu, det er en rygerstol.
Fordi vi er jo ryger, Birgitte og jeg, og vi er jo begge to lidt trætte af, at det næsten er forbudt at være ryger. Men derfor får vi lavet en rygestol, og jeg synes, ideen var rigtig god, da jeg hørte den, og det gjorde jeg så først for nogle dage siden, at det blev en rygerstol. Men det synes jeg, der er sjovt. Og det der om røg, det er jo sådan noget forfærdeligt noget at snakke om. Fordi det ikke er sådan noget af det, at der er godt at gøre i dag. Selv min hustru, hun siger jo, ved du hvad, min kære ven, hvis du vidste, hvordan det var at kysse et askebær, så hold det op med at ryge. Og det er jo nok rigtigt nok. Det er så sjældent, jeg gør det. Men Birgitte er i hvert fald i gang, og vi satser på, at der bliver rigtig, rigtig mange af dem. Og vi håber lidt på, at det kan være en god idé. Det er jo, hver enkelt bliver til et kunstværk, og det må jo være lidt fantastisk at sidde omkring et bord og sidde på hver sit kunstværk. Og derfor skal de lakeres, så de virkelig kan holde til, at slitagen er der. Det skal også nok blive sådan, at de bliver nemmere at tørre af, og det er rigtig godt. Så nu glæder jeg mig jo bare til at se, hvad det er for et tema, der kommer til at køre over de næste 10. Men det ved vi jo ingenting om. Jeg hedder Birgitte Støtrup, og jeg er kunstmaler og bor her på Fur. Og jeg er tilknyttet det her sted som udstiller og som vendehuset. Og så kom Bjarne jo og spurgte mig, om jeg ikke ville male sådan et æg her engang her i foråret. Og det ville jeg selvfølgelig gerne. Så jeg malede den her, som jeg kalder blomkålen. Fordi du kan se, der er kålblade forneden. Og så vokser det her kålhoved op med ansigter. Og det er en meget, meget sjov proces at male rundt, fordi det er man jo ikke vant til. Så det er sådan noget med, at det skal komme til at passe hele vejen rundt. Altså, jeg bruger gerne det, og det gør jeg også i mange malerier, at mine figurer deler øjne og næse og munde. Så man kan se her, ikke, det her øje, og det her øje bliver delt af det her ansigt og det der ansigt. Og der kan man se det. Der er et ansigt, og der er et andet ansigt. Og sådan er det hele vejen rundt. Og så er kunsten at få det til at passe sammen sådan i den sidste ende. Så det har været en meget lærerig proces, og jeg er blevet helt vild med at male rundt. Der hænger en lille historie til den første der, det er Regina. Det er lavet med en teknik, hvor det er varmet på. Det er rent faktisk det, man brugte i Egypten, i pyramiderne. Så hun siger i hvert fald, og jeg satser på, at det er rigtigt, og jeg kommer ikke til at opleve det, men hun siger, at det holder i 2.000 år. Og det er jo lidt imponerende, hvis det gør det. Det er simpelthen varmet på. Den næste, den lille af den derovre, det er Anders Juler, og så er der Preben Nielsen derovre. Det er sådan en, der kræver tid, fordi det er jo en historie i sig selv, som fortsætter og fortsætter og fortsætter, hvis man er god til at lave sin egen historie. Æg, der blev malet. Og det var jo netop ikke skallen, hvor han så med kalligrafien vil lave det, som er i æggeblommen, netop at der kommer liv. Og denne her, det er en skulptur, vi har lånt af Bent Ove Pedersen. Det er professor Helge Bertram, som er meget, meget kendt, i hvert fald her i det vestjyske, og også andre steder jo, men det er en sjældenhed, han har lavet sådan en stor granitskulptur, men han har til gengæld lavet hele gågaden i Holstebro og vores gamle svømmehal, og han har lavet en fantastisk masse i Holstebro, fuldstændig ligesom Bjørn Nørgaard har gjort det. Så vi har i hvert fald nogle gode kunstnere repræsenteret dernede i, og nu har vi fået lov til at låne den her. Det er jo fremragende. Det er jo et skub uden lige, og vi satser på,
at have lidt tilsvarende, altså en af de rigtig store drenge, til at komme op og få en plads næste år. Men aftalen er ikke i hus endnu, og når den kommer det, så kommer det selvfølgelig ud, sådan at folk måske lige kan blive lidt interesseret. Men jeg synes også, fordi nu står vi jo over i galleriet og ser folk, der kommer ind ud fra gaden af. Nu sidder vi jo altså her. Ja, nu sidder vi her, men generelt så, når det er gongen, den ringer, så er vi over, så modtager vi folk. Og det er jo super spændende. Det er også det, der er spændende ved at have sådan en galleri, det er, når døren går op, hvem kommer ind. Og der er det jo sjovt også ligesom, og fordi der får du jo sådan lidt en lakmustest på, hvordan bliver den kunst, der hænger derovre, nu modtaget. Og der synes jeg da, det er sjovt at se, og registrere, at der også er en fælles ramme, fordi det er jo, jeg ved ikke, nu har vi ikke lavet nogen undersøgelse på, hvad det er for nogle folk, der kommer, om det er kunstfolk, eller om det er turister, der kommer, men der er for meget forskel på, om det er en turist, der kommer ind, eller om det er en kunstinteresseret, der kommer. Fordi kunstinteresserede, de har en anden åbenhed i forhold til, hvad der hænger derovre. De kan godt være i noget, der måske er makaber og dyster, hvor turister mange gange er den der, det er en førstegangs intuition, de reagerer på. Hvis der er et eller andet, som vi snakker om før, der er lidt dyst eller noget, jamen så kan de godt finde på at dreje om på hælene med det samme, så gå. Og så derfor gør det da også utrolig nuanceret at finde ud af, hvordan bliver kunst og hvordan bliver galleri modtaget, fordi der kommer rigtig meget an på, hvad er det for en intention, man kommer med, når man kommer ind på galleri. Er det for at se kunst, eller er det for at undersøge, hvad er det? Og der er jo Fur jo exceptionelt god, fordi det er jo den mekka af alle mulige små steder. Altså, bare inden for en radius af en kilometer her, ligger der måske nogle 10 små gallerier. Så der får du virkelig en palet af det hele med, når du kommer. Og jeg synes jo selv noget af det, der er sjovt, når jeg går en runde på de der gallerier der, og mærker, hvordan min stemning og hvordan indtrykkene hele tiden er anderledes. Du bliver bombarderet med nyt hele tiden. Og tænker faktisk, når du har været et par steder, nu kan det ikke blive anderledes, så bliver det fuldstændig overrumplet, når du kommer ind i et nyt sted. Ja, det er jo lige fra ingenting og alt muligt. Ja. Og det er måske rigtig godt, fordi der er noget for enhver smag, og ja. det bør der også være. Og det er jo det, der gør, at det er lidt, at vi måske ikke sådan kører ind og giver lidt for enhver smag, fordi det er der jo nok ikke. Fordi vi vil gerne det lidt vildere. og jeg tror også, vi bliver vildere og vildere, desto ældre vi bliver. Eller var det forkert? Nej, det tror jeg måske ikke. Det, man kalder det dødskramper. Oh, yes! Nej, men det der med altså, jeg synes, det er dejligt. Og sådan har jeg det også selv, at blive overrasket. Nej, ikke. Bare det at sige, for fanden, hvad er der lige sket? Ikke? Altså, jeg skulle sætte sig ind i, hvad, fordi han rammer mig, eller hun rammer mig, eller... Ja, der er jo også aber, der maler jo. Den rammer mig. Ja, ja. Det synes jeg, der er fint. Og så kan jeg godt lide, at det der med, at det ikke er statisk, men det lever. Fordi det er ikke færdigt, og det udvikler sig hele tiden. Næste år, der er vi kommet møg længere. Vores forrige kunstner, han laver pop art, og er faktisk jævnlig i medierne nede i Holstebro, området Rasmus Brask. Var ikke det, han hedder? Jo, Rasmus. Med graffiti for eksempel. Så det er også sådan noget, der er plads til ved os. Ja. Og fik rigtig, rigtig meget positive omtaler. Har også det var rent faktisk en rigtig god satsning, vi lavede. Ja. Fordi at vi var godt klar over, okay, det er det der street art, det amerikanske. Men vi fik også lavet en rigtig god, pissegod plakat for ham, ikke også? Og det var rent faktisk rigtig godt, og folk var glade for det, fordi der var en masse glade farver. Og så, når man så har historien og får lov til at fortælle, det er hans historie, men vi fik da lov til at fortælle om alle de der forskellige dyser, og der er forskellige tryk på de forskellige farvedåser og alt det der, så bliver man sgu, så står man, gud ja. Og det er jo det, at vi kan lave, hvis vi har et værksted. Så tror jeg også lidt, fordi nu sidder jeg og tænker lidt på, hvordan... Altså, det er en positiv ting. Det er det, men der er også gallerier, der har lidt inden for samme nuance, hvad skal man sige, inden for samme temperament af
af udstillinger og billeder. Altså, der er nogen, de kører noget i natur. Altså, hvor jeg personligt har det sådan, de steder, hvor jeg ved, at jeg bliver overrasket, når jeg går ind, at det, de virkelig har skiftet, hvad skal man sige, genre fra gang til gang. Altså, det er jo det, der gør. Og det er jo det, jeg godt vil have, folk kommer herop, det er, at når de åbner døren over til os, de ved, at der er en ny udstilling, at så bliver man overrasket. Det gør de jo også. Det strømmer jo til, hver gang vi har en finansiering. Og hvorfor siger du? Det vælter jo ind med folk, når vi har en finansiering. Ja, og det tror jeg også, at jeg bliver overrasket, hver gang vi har en finansiering. Virkelig. Jeg tænker, nej, nah, vi har ikke været nok i avisen. Jeg siger til Bjarne, vi skal have noget i avisen, og nah, bare vent. Og så står der mellem 50 og 100 mennesker hver gang. Og det tror jeg, det handler om, at folk, at vi piger deres nysgerrighed hele tiden. At man ikke ved, nå, om det er bare en anden form for naturbilleder. Er det kronhjorten, eller er det løven? Hvor her ikke også, jamen, der er det, er det makaber, eller er det sensuel, eller hvad er det? Altså, der spænder vi vidt. Og det er sådan, det er i hvert fald det spændingsfelt, der holder. Men også selv folk, jeg husker det helt specielt, da vi åbnede Skulpturhaven, hvor der var rigtig, rigtig mange mennesker, og der var jo rent faktisk nogen, som var så interesserede, at de gik og spurgte hele tiden, og det var en fantastisk oplevelse. Der var en pige heroppe, jeg tror, hun tog flere hundrede billeder. Hun bare sagde, det hun aldrig prøvet før, det her. Det var bare. Ja. Og jeg blev sgu da så glad. Det var da rigtig lækkert, for hun havde en kæmpe oplevelse. Ja, og Anders Hjul, dengang vi havde ham, ikke også, der lånte vi det gamle bageri herovre, hvor vi havde kørt et koncept, hvor han skulle spille til musik. Hvor han malet. Hvad? Male. Ja, han skulle male til musik, ja, det var sådan, det var. Og det har jeg aldrig selv hørt om før, og det har Anders og ham der saxofonisten jo i hvert fald fået sat rigtig godt op, fordi det var fantastisk at sidde og se, og bare tanken, ja selvfølgelig, fordi jeg står jo egentlig også nogle gange selv og spiller til musik, eller hvad hedder det, maler til musik. Nu er jeg gammel trommeslager. Men at komme over og se det derovre, og sådan udspille sig live, Det var ret fantastisk, og det kan man også se på vores hjemmeside. Ja, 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 ja. Og publikum var med, ikke? Ja. Altså, jeg kan da huske, jeg synes, at det var rigtig træls, at jeg skulle rende og lave alt det der, holde lærret og alt muligt, for han stod og arbejde. Og så maler han til musik, til en saxofon, der spiller, og så var det bud på dem efterfølgende, så kunne folk ligesom auktion, så kunne folk købe dem. Og sådan, det hele sådan inden for en time, det var bare så kompakt, og det var så godt. Ja, ja. Også den der med, hvad siger publikum, er billedet færdigt? Nej, det var den ikke helt. Okay. Ja, men det kræver også, fordi altså, det er også en, altså, det er man er også modig som kunstner, synes jeg, når man stiller sig op sådan. Jo, men det var simpelthen processen. Det var det. Det var processen, det at være med. Og de folk, der var med derovre, de havde det jo herligt. Ja. Det var rigtig dejligt at blive smurt ind i maling og sådan noget. Ja. Det var lækkert. Ja. Og så handler det bare om, hvad skal vi så lave næste gang? Ja. Hvem kommer med den første skøre idé? Ja. Jeg har et par stykker inden. Ja. Og der synes jeg, der er vi et godt team. Blanding af skøre idéer. Ja. Ja, det vælter frem med idéer. Og det er jo fint. Altså, det er jo dejligt at have 100 idéer, bare vi kan bruge en af dem, og vi kan sætte den i vandet. Ja. Det er jeg næsten nødt til at sige. Nu er vi på en ø. Ja, ja. Hvis vi skal til Danmark, så skal vi over vandet. Ja. Og det har jo meget, meget, meget med økonomi at gøre. Fordi havde vi midlerne, så kunne der ske noget andet. Ja. Og det ville der også ske. Ja. Men sådan er det ikke. Det er også lige meget for det. Men nu nævnte du lige det der med, du mindte mig lige om, at vi ligger på en ø rent faktisk. Og noget af det, jeg lod mærke til dengang, at jeg begyndte at komme på fur, det er, at der sker altså en eller anden, der er en psykologisk effekt ved at sejle over på en ø. Nu er jeg selv kommet over, og jeg kan huske, det første gang, jeg kørte, eller sejlede over og kørte over, det var sådan en, jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var, men det gjorde et eller andet. Og det er simpelthen nok bare den korteste betegnelse, det er nok, at der er en eller anden form for stik, der lige bliver rykket ud, når du tager over. Ja, men det er det jo sådan set næsten også på en eller anden måde, så er det næsten et stik, der rører ud, fordi de folk, der har været her, som gerne på nettet og sådan noget, det kan simpelthen ikke lade sig. Nej, rent fysisk, så er du afskåret mange gange, fordi der er så lort og dårlig forbindelse. Ja, netforbindelse, det er simpelthen lort. Og det fatter man jo ikke en skid af, fordi man burde jo også have ret til det her, ikke også? Men sådan er det så ikke. Endnu. Men jeg tror, det skaber den måde at anskue kunst på,
når man kommer på en ø også, det er det der med sanserne, de bliver sådan, de bliver skærpet på en eller anden måde. Altså du, det er svært at forklare, men sådan tror jeg det er. Lidt ligesom når man spiser en god madpakke ude i naturen, den smager også altid lidt anderledes, fordi sansen er anderledes. Så tror jeg også, når du kommer på fur, så er du, så er mange, de tager herover og sådan ligesom kører rundt og snuser på en anden måde, og så bliver vores kunst modtaget lidt på en anden måde. Det er jo også helt rigtigt, altså det der med, at det dufter anderledes heroppe, end det gør for eksempel derhjemme i Holstebro. Og det er som ikke, fordi Holstebro er specielt forurenet, men det er jo vandet. Efter slagteriet, det er lukket. Det er jo vandet. Ja, det er jo vandet. Ja. Nu sagde I noget om, at I står og arbejder derovre i hvert fald. Hvor stor en del, og hvor vigtig en del er det af stedet her, det med arbejdet og processen, som mennesker kan opleve, når de kommer ind? Ingenting. Ingenting? Nej. Desværre, vi har jo forsøgt, altså Kenneth han gør det lidt, og Birgitte er jo lidt i gang derovre med det der nye koncept. Og vi vil jo så gerne. Altså det her, altså alle æggene, de er malet heroppe, men det kunne jo være sjovt, hvis vi også kunne lave nogle andre ting. Det kan man godt stå og lave, og Kenneth kan jo stå og male. Jeg kan for eksempel ikke stå med sten eller glas eller jern og stå og svejse. Det har vi prøvet, det kunne bare ikke lade sig gøre heroppe, fordi der skal man altså indendør. Og så der er lidt transportvej engang, og så har jeg jo sådan en bil, som der kun kan være én stol i ad gangen. Så der skal køres nogle ture. Men det er også godt. Det er også fint nok. Det er dejligt at få brændt noget diesel af. Ja. Du filosoferer dig som bil. Ja. Ja. Der bliver tænkt nogle tanker. Ja. Og der bliver skabt nogle idéer, men det er sådan set også det, vi skal. Ja. Så det er fint nok. Der er mange ting derude, som, og der er meget, der gør, men det, altså på en eller anden måde, så er vi nødt til at indstille os på, at det er det, vi kan med det økonomi, der er i det her. Fordi det koster jo kun penge, men det er jo, altså det koster jo også penge at have en ridehest, ikke? Det koster jo også penge at spille golf, og det koster vel også penge at springe i faldskærm. Og så er der også hele matriklen her, som er en udfordring i sig selv, fordi i kraft af, at vi ikke bor her, og vi kommer fra Holstebro og kører op, så er der også en have, der skal passes. Ja. Og den spiser noget tid. Ja. Det gør den altså, fordi hvis den tid havde gået til det, at vi i virkeligheden gerne ville, så var vi jo 2 år længere frem. Ja, det var i hvert fald. Altså, den men det er fordi, vi prøver hele tiden at trimme den og gøre den nemmere og nemmere og nemmere, ja, og få grus der. Og ja. Få det sådan, at det er rimelig nemt at passe, men altså sådan noget som græs, det gror jo, og det skal slås en gang imellem. Ja. Og det der skide græs, det gror altså også ude i bedene, ja. Og det skal også holdes lidt nede. Ja. Nu forsøger vi, fordi vi har brugt usandsynlig meget tid på de bede, og få simpelthen noget efeu til at bunddække og vokse sig over det hele, så vi er fri for det. Ja. Fordi det tager rigtig meget tid. Altså, og ikke, altså, dengang vi besluttede os for, at nu skulle vi lave en struktur her, så er det klart, så bliver man nødt til lige at have fokus på, hvordan ser haven også ud, fordi det er jo ligesom rammerne, ja, der er med til at skabe, at det er en skulptur her, en god skulptur her, og en god oplevelse, at det ikke bliver engang rodet. Ja, det skal også være venligt, altså, ja. Det skal være venligt at komme, altså, man skal kunne fornemme og mærke, at her er det dejligt at være. Ja. Og det er det jo, altså når vi ser børnene bruge de der sådan som springbukke. Mm. Fint.